Hej og velkommen til den her video, hvor jeg i dag vil snakke om, hvorfor jeg har købt den her RTX-aktie, som er en forsvarsaktie, især inden for luftforsvar. Og mine tanker omkring hele situationen. Jeg snakkede lidt om det i min sidste video, om generelt krigen i Ukraine, men i den her video med lidt mere fokus på våben og den her RTX-aktie. Fordi den her RTX-aktie er en aktie, som har et system, der hedder Patriot Missile Defense System, som rigtig mange af de vestlige lande har til at bruge. For eksempel Sverige har, og så nu ved jeg godt, det er ChatGPT som kilde, men altså også andre lande i Europa som Spanien, Grækenland, Schweiz, Polen, Rumænien har alle sammen det her system. Og jeg kunne forestille mig, når rigtig mange lande i Europa skulle opruste, vil de bruge det samme system. Det her system er amerikansk, hvilket godt i forhold til de politiske konflikter, der lige nu er mellem USA og Europa, godt kunne skabe lidt tvivl. Men hvad jeg læser mig frem til, så er alternativerne enten for Israel, hvilket også vil være meget kontroversielt at vælge. Og så tror jeg, det er kinesisk, hvilket jeg heller ikke tror vil kunne komme til at ske. Og så burde, hvad jeg kunne læse mig frem til, burde det være det bedste system, der er. Og det tror jeg, rigtig mange europæiske lande kunne finde på at investere i. Hvad jeg kunne læse mig frem til, så er det også en del af det, Danmark vil fokusere på, var det her luftforsvar, da det kan forsvare over for både drone- og flyangreb. Hvilket er derfor, jeg tror, at den her vil kunne stige rigtig meget. Den fik et lille nyk ned i går, på grund af, at Trump cutter 8% af Pentagons budget, men på den lange sigt, så tror jeg, at den kunne stige rigtig meget, da Europa bliver nødt til at opruste. Jeg tror heller ikke, det er helt umuligt, at USA forlader NATO. I hvert fald ud fra de seneste dages udmeldinger fra Trump. Men det var lidt derfor, jeg har valgt den her aktie. Derudover så er det også givet en fint udbytte, 2% 4 gange om året, hvilket er meget dejligt. Men man kunne helt sikkert også vælge nogle andre, men jeg synes bare, at den her så mest spændende ud. Så det var lidt begrundelsen for, at jeg valgte den. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Det er selvfølgelig ikke finansiel rådgivning, bare mine investeringer, jeg viser. Men jeg håber, I kunne bruge det til noget. Tak fordi I så meget.